får jeg købt kontakt sammen. Hvad for en skole vil du? En slags efterskole igen. Altså jeg ved, at Pindernes, den skulle være rigtig god, men efter hvad jeg har set, så er den rigtig stor. Jeg vil ikke rigtig have en skole. Hvor stor er den? Ja, så kører toget ombord på færgen, og vi skal igen gøre opmærksom på, at det ikke er tilladt at opholde sig i togene overfra. Lad derfor venlig at forlade toget op på færgens søvnsdæk. Overfartstiden er ca. 45 minutter. Men det er ikke Nu er færdig suppen bort af færre. Vi har den til bilen, der er sammen på en supvand i høgtige for farten ikke kan starte det. kan du også overveje. Bilen forlanger til den suppen er gang efter færre, og søger til Dobelæg om. Det er på farten over et vagt 540 minutter. Now the train will move aboard the ferry. It is not allowed to stay on the train during the crossing. Please leave the train and use the obligatory ferry. The crossing takes about 45 minutes. Sådan ligger altså alle andre, så det ligger nu. Så er der ikke så langt med i weekend. Det tager 10 minutter at komme hjem. Så hvis du har glemt et eller andet hjem, så kan man også lige smutte hjem. Ja, så skal jeg bare lige sige, Men så får man jo ikke noget post. nej. Så kommer de bare forbi selv forældrene. Her, tag det her brev. Ja. Hvad med frimærker på? Hvad med den der Tobias-skamtur? Måske lidt for den. Den er jo ikke meget Den var jo meget lille, synes jeg. Og så kommer du også til at være sådan, altså til at hænge lidt mere ud sammen med nogle piger, fordi jeres, der er jo totalt splittet op nærmest hele tiden, Ja. og det kan man også godt se. Ja, det var... Altså, det er jo for det meste kærestepar, der sådan hele tiden sammen. det er dem, der har... Hvor, Godt over. hvor også, der var det jo 8 kvinder, 8 piger, 5, 7 drenge. Jeg tænker også. Altså, vi er jo... når vi var 35 drenge på skolen, i hvert fald starten af 35, så er vi 17 piger. Nu er det så gået med alle... Så nu skal vi lige tænke, hvor mange drenge er der egentlig, der smidt ud? 1, 2... Ikke gået. 3... Der er i hvert fald... Der er 4 eller 5 drenge, der bliver smidt ud, og så er der også et par, der er gået ud. Og hvor mange er så, fordi de har været over hos pigerne om natten? Ikke rigtigt. Nogen. Ikke for det. Det er ikke det, de er smidt ud af. Nå, jeg synes ellers, du sagde, det følger lidt i går. Ej, det er natterand bare. Det er natterand. Ja, generelt. Men den med, sådan der bare går op og siger, men det er lidt det er for det meste om onsdagen mellem 2 og 4, at de er deroppe. Okay. For der er lærermøde. Okay, det er et smart tidspunkt. Ja. Jeg synes ikke... Timing til alle. Vil du bør ikke tage tasken med, Nej, men jeg skal en ting. men tage en værdier. Nu er der altså bare helt min taske med op. Jeg kan ikke komme. Computer, DS, oplader og alt det der fuck. Du har jo lader med, ikke? Jo, men min passer jo ikke til. Måske. Jeg håber, jeg har oplader. Min passer jo ikke til jer, så min oplader er meget værd. Så det er 500 kroner spil ved siden af.